Tandem. Det skal passes. Ja, det bliver kun lidt. Skal I følge dig? Så tager vi lige på det. Alright. Er der nogen, der mangler i dag? Nå ja, så mangler der sgu et par stykker. Jeg så havde et andet tal i hovedet. Hvem mangler ellers? Nu mangler Sartil. Ja. Sartil Afrik. Klar. Hvad? Så mangler det. Jeg sidder bare og kigger op. Men kunne du lort eller? Okay. Nej, så er det. Nej, det er nogle gode farver, det der. Er det rigtigt? Er det nu, at projekteren kan gå i stykker? Seriøst? Jamen herovre. I'm the master. Det er sådan, man kan, når man er ingeniør. Nå. Vi er færdige for nu med jordskælv. Og vi genoptager det sådan lidt mere traditionelle forløb om lys. I havde om lyd. Så var der om jordskælv, så var sådan et tema om lyd. Og så kommer vi til lys nu. Så lys og jordskælvsbølger og lyd kan faktisk beskrives nogenlunde med de samme ligninger, fordi det er alt samme bølger. Lyd er bølger, lys er bølger, jordskælvsbølger er bølger selvfølgelig. Så vi fortsætter ligesom med bølgelinjer og det der slags, som vi er rigtig gode til. Det er min hypotese. Så vi får 7 moduler nu. De 2 første bliver med undervisning, nogle opgaver og noget gruppearbejde og sådan noget. Så kommer der 2 moduler med rapport, eller det er ikke rapport, det er journalforsøg. Så kommer der et modul mere med noget teori, og hvor vi snakker. Og så kommer der et modul, hvor I skal lave noget fremlæggelse, eller I skal øve. I skal lave noget gruppearbejde.
som så i det sidste modul 7, fører til en fremlægning omkring emnet lys. Og specifikt hvilket emne det bliver, det finder vi ud af. Det bliver ikke sådan bare lys, det bliver et eller andet specifikt emne om lys. Og det finder vi ud af i fællesskab. I dag, så skal vi, der er 2 moduler, inden vi skal lave journal, inden vi skal lave forsøg. Vi skal lige have noget teori på plads. Vi skal igennem, hvad lys er. Lysets farver og energi og det synlige spektrum. Det er sådan noget, hvad er lys, hvordan ser vi det, hvordan opfatter vi det. Så laver vi en øvelse, en regneopgave med frekvens og farve med bølgeligningen. Den kender I alle sammen. Så laver vi en gruppeopgave. Så kommer der en pause, går ud fra. Så er det mere sådan, hvordan opstår lys? Hvordan er det blevet til? Så der er lys herinde i rummet, men hvordan er det kommet til? Hvordan er det opstået? Og så har vi nogle... hvordan opstår lys 2 gange? Det var sjovt. Det var ikke meningen. Men så snakker vi om nogle fysiske egenskaber ved lys og nogle sanseindtryk. De her 2 her, dem gør jeg lige sådan, dem når vi skal nok ikke. Og så sætter jeg lige Thors atommodel ind her. Så det kommer til at se sådan det ud. Og vi når det hele, det ved jeg ikke, så går det over i modul 2 næste gang. Det er fint. Men jeg vil gerne have, at vi starter med at lave en hurtigskrivningsøvelse. Har I lavet en hurtigskrivningsøvelse før? Ved I, hvad det er? Så man skriver bare umiddelbart, der falder ind, man har 5 minutter til at gøre om det. Så I skal bare åbne et doc-fil, altså et Word-dokument, eller gå direkte ind på Google-mappen og lave et Word-dokument derinde. Mængden er, at I skal bruge 5 minutter på at skrive af, hvad I ved om lys, eller hvad I tror, I ved om lys. Og så skal I lægge jeres tanker op på i den der mappe. Og I skal også skrive et enkelt spørgsmål, som I godt kunne tænke, at jeg har besvaret om lys. Det gør I. https:// Hvis man ikke kan se billedet på bagerste række, så skal man få briller. Det er altså... Jeg kan ikke bare hænge ud. Jeg tror bare seriøst, man skal have briller, hvis man ikke... man kan være lidt købt. Det er der måske andre årsager til. Der er en mappe, og så kan man oprette et dokument inde i mappen. Man kan også lave sit dokument på sin computer og så uploade det til mappen. Er der et dokument inde i min mappe? Ja. Du trykker bare en ny. Ja, ja. Og så ny mappe. Og så lige husk at skrive sit navn som filnavn, så jeg kan skelne de forskellige dokumenter fra hinanden. De 5 minutter, de starter nu. Så inden den andre side. Det er bare 5 linjer. Det skal ikke være roman.
sidste minut tilbage. Husk, at I skal stille et spørgsmål også. Et spørgsmål om lys. Noget, som undrer jer. Et spørgsmål eller et problem, I undrer jer over og gerne vil have svar på. Det kan være, hvorfor er lys hvidt? Hvorfor er regnbuen farvet? Hvorfor kan vi få lys? Hvorfor kan vi få elektricitet ud af lys? Hvorfor kan vi... altså alt muligt, der har noget med lys at gøre. Hvad er en laser? Hvordan virker lygterne på en bil? Altså alt muligt, der har noget lys at gøre. Er I færdige? Ja. Jeg ved ikke, hvad mere skal skrive. Nej, det er fint. Det er fint. Det skal bare være sådan 5 minutters hurtigskrivning. Det er jo pointen med hurtigskrivning. Det skal ikke være færdiggjort til arbejde. Ja. Og jeg håber, du kommer ind på det. Når du stadig er offline, så kan du opleve det. Ja. Kom. Nej, det der med, du skal skrive. Hvis ikke du skal skrive det, så skal det bare op. Er I færdige nu? Jeg tror, Ja, problem. Kan I komme ind i mappen? Ja. Og så skal man selvfølgelig bare drag and drop. Trække dokumentet ned i mappen. Jeg står med et stå op. Altså, der er Jeg kan Er der nogen, der skal have hjælp? Er I færdige? Godt. Okay. Siden I allerede har gjort jer nogle tanker om, hvad lys er, så kan vi jo hurtigt komme på banen. Jeg har skrevet nogle ting op på tavlen her, noget som almindeligt sprog. Hvad er lys? Noget vi kan se, farven, solen, sådan nogle ting. Det vi gerne vil over til, når vi snakker fysik, det er, at vi skal omsætte det der almindelige sprog til noget lidt mere naturvidenskabeligt sprog. Farver, for eksempel. Hvad er farve? Det viser sig faktisk, at farve det er en slags energi. Det kommer vi til. Vi skal snakke om noget, som hedder spektrum. Det kommer vi til. Vi oversætter altså det der, som vi normalt alle sammen ved noget om, til noget fysiksprog, som vi faktisk kan arbejde med. Så først og fremmest, og jeg er meget bevidst om, at jeg ikke har bedt jer om at læse. Det er fordi, jeg egentlig gerne vil have jeres, uforbeholdende mening, jeres opfattelse af lys, som I mener det er. Til næste gang, så skal I læse. Men lys er altså energi. Og det ved vi jo for eksempel, fordi vi har solceller. Lyset ned på en solcelle
Upsi, så kommer der energi. Det er det, en solcelle kan. Er der andre steder i naturen, hvor vi observerer, at lys bliver omsat til energi? Fotosyntese. Og kæft det. Ved du, hvad forklare, hvad fotosyntese er? Ja, det er, når man har et træ, så er der nogle grønne korn i det, Ja. og så får man noget CO2, og Ja. man får noget damp på to, og så er det til sukker, Ja. altså brugsukker og Det er den korte forklaring. Planter, de udnytter solens lys til at få energi. Altså, planter kan ikke vokse uden energi. Altså, hvis vi tager en plante, og så giver den vand og næringsstoffer og alt muligt, og så stiller den ind i et fuldstændig sort lokale, så dør den. Det kan godt være, at den lever et stykke tid, men den får ikke en ny energi, så den har kun den energi, den er givet, så kan den vokse lidt, og så har den brugt den energi, den nu er, så dør den. Alle planter, som lever af fotosyntese, hvilket er størstedelen planter, de kan ikke leve uden sol. Og det ser vi også ofte, at hvis vores planter i stuen for eksempel, de bliver flyttet væk fra vinduet, skal de ud i vinduet igen. Der er også andre steder, hvor vi oplever lys af energi. Bare når vi går udenfor, mærker vi vores hud. Solen varmer vores hud. Det er energi. Altså, vi kunne ikke have en temperaturstigning, uden vi blev tilført noget energi. Det er vi alle sammen enige om. Og den der energi fra solen, den udnytter både mennesker, natur og dyr til at leve med. Og vi er for eksempel begyndt at udlægge sådan kæmpe solcelleanlæg. De steder i verden, hvor solen skinner størstedelen af tiden, der kan man udnytte solen 24 timer i døgnet, det er selvfølgelig mørkt. Så 12 timer i døgnet. Blandt andet sådan nogle store solcellevarmecentre, hvor der står sådan tusindvis af spejle rundt omkring i en cirkel. Og så lyser de alle sammen lige præcis op i sådan et tårn, hvor der er noget vand. Og hvad er det, der sker med en lup, når man sætter den rigtigt foran en myre? Så brænder den. Altså, bare det at tage sådan en lille skide lup, og så holde den rigtigt, så kan den faktisk få vand til at koge. Og det er bare energi fra solen, der bliver koncentreret på et lille sted, i stedet for et stort sted. Og så forestiller jeg 10.000 spejle, der gør det. Altså, den solstråle, der kommer derop, den er varm nok til at smelte stål. Så bare siger, altså det smelter bare sådan. Det er 5.000 grader varmt. Ja. Så det kan meget hurtigt få rigtig meget vand til at koge. Og vand, der koger, det bliver til damp. Damp, det er højt tryk, det kan man køre ind gennem en turbine, og så kan man lave energi, som er elektrisk strøm. Men energi, så vi har noget, altså solen, eller lys er energi. Men energi, det er faktisk også farver. Eller man kan sige, at farver er energi. Du kan sige, den ene eller den anden bare. Fordi det lys, vi får fra solen, det ved vi jo godt, at hvis det for eksempel det regner, så kan vi se en regnbue i baggrunden. At lysets stråler, det bliver delt op, så der kommer alle de her farver. Så det er til sådan en hvid lysstråle, der bliver sendt igennem en lille vanddråbe. Og så den der vanddråbe, den virker faktisk som en spredelinse. Altså, den virker modsat af en lup. En lup, den koncentrerer lyset. En spredelinse eller en prisme, den spreder lyset ud i de forskellige farver. Så det vi ser, det er et hvidt lys. Det er faktisk ikke hvidt lys. Der er ikke noget, der hedder hvidt lys. Men der er noget, der hedder en kombination af alle de andre farver, som tilsammen giver hvidt lys. Der lærte I noget nyt. Hvidt lys og, hvad skal vi sige, sort farve, sort lys. Det eksisterer ikke. Hvid og sort eksisterer. Man kan snakke lidt om, man kan godt argumentere for, at hvid eksisterer, fordi det er en blanding af andre farver. Men sort eksisterer ikke. Kan I forklare mig, hvorfor sort ikke eksisterer? Silas? Ja, det er ikke fordi, at sort det er bare en mangel på lys. 100% korrekt. Sort er mangel på lys. Og mangel i og med, det er der ikke. Så når der ikke er lys, så er der ikke farve, og så får du farven sort. Men sort er bare mangel på alt det andet. Og man kan, hvis der ikke er noget, så kan man ikke sige, at det eksisterer. Derfor eksisterer farven sort ikke. Men vi kan stadig godt se sort. Vi opfatter det bare farven sort som mangel på lys.
Det synlige spektrum, det er, når man tager alle de der farver, og så liner dem op på rækken her. Så går vi fra sådan violet, blå, over i grøn, gul, orange, rød. Det er alle de farver, det menneskelige øje kan. Og ligesom, og vi kan se det i regnbuen, så spreder den ud der, ikke? Så får vi alle farver. Og hver farve, det svarer til en frekvens. Vi har snakket om bølger, og der havde vi bølgeligningen. Bølgeligningen, den står deroppe med spot. Så er det stort. Det er rigtig rækkefølge. Sådan der. Så hvad er det nu for en enhed, vi måler frekvensen? Ja. Hertz. Hertz. Og bølgelængde. Jeg kan ikke huske. Bølgelængde. Hvad er det normalt, vi måler længde i? Meter. Meter. Så kan du huske det nu af. Se. Må du huske at se, ja. Det er hastigheden. Det er hastigheden. Hastigheden af lysbølge. Ja. Hvad er lysets hastighed? Kan du huske det? Er det det der 3,0 gange 10 og pludselig 8 meter per sekund? Det er nemlig rigtigt. Er det ikke sådan Og enheden er nemlig meter per sekund. Hvordan kan det være, at enheden kommer ud meter per sekund, hvis det er lige med hertz gange meter? Prøv lige at tænke over det. Hvad er det hertz faktisk er? Var det ikke sekund i minus først? Jo, det er. Eller 1 oversekund. Så kan vi se, hvis vi ganger 1 oversekund med m, så kommer m til at stå her, og så er der meter per sekund. Haha. Det synes jeg lige, vi skal lave et opgave omkring. Så nu skal vi har et formel, den ser sådan her ud, ikke? Og så skal vi fylde det ud, der mangler. Så hvis jeg nu siger, at opgave A, der har vi en frekvens, som er lige med 4,1 gange 10 i 14. hertz. Og så har vi opgave B, hvor bølgelængden er 640 gange 10 i minus 9 meter. Så skal I så udfylde resten. Bølgeformen, det er jo den der. Så hvis I har F, så skal I finde lambda. Hvis I har lambda, så skal I finde F. Hvad var det nu, det der 6 meter? Var hastighed. Var hastigheden for lys er konstant. Den er altid der i vakuum. Okay.
Kan du ikke snakke bare på Microsoft eller noget? Cirka samme Fordi ellers havde Mathias aldrig noget at Hvis man er færdig, så må man gerne hjælpe de andre. Og hvad mangler det så for ja, hastighed. Ja. Nej, det skal vi ikke. Den er klar. Den er hastighed. Så. Hvis man er færdig, må man gerne hjælpe de andre.
Afsnit 6. Nej, der er det.
Klar, må jeg også sige det? Okay, jeg tror, de fleste er færdige. Skal vi lige få nogle svar på bordet her? Så. Så hvad er det, vi mangler i opgave A? Og den er beregnet til? Den er beregnet til 7,3 gange 10 minus 7. 7,3 gange 10 minus 7. Er der andre, der er enige? Enige. Ja. Hvad er enheden? Den er meter. Meter. Svar til meter. Olivia. Ja. Det vi mangler, det er vores procent. Ja. Og den får vi til 4,7 gange 10 i 14. Og det er så her. Ja. Enig? Ja. Silje, kan du fortælle mig, hvilke farve vi har med at gøre? Undskyld. Ja? Nej? Marika, undskyld. Har du tænkt over, hvilke farver det svarer til? Nej. Har du tænkt over, hvordan du kunne finde ud af, hvilke farver det svarer til? Vi ser jo. Ja, den der skala der. Den der skala der. Hedder den noget særligt? Den hedder, ja, det der. Den hedder det elektromagnetiske spektrum. Eller i det her tilfælde, så er det bare spektrummet for det synlige lys. Spektrum, det betyder bare sådan en, hvad skal vi sige, når man har en masse forskellige ting, som man kan se inde på den samme hylde, for eksempel fra høj til lav, så har man et spektrum. Her har vi også fra høj til lav, eller fra lav til høj farver. Så hvis vi kigger på den øverste, så står der, at lambda er 7,3 gange 10 minus 9 meter. Og nu står der noget heroppe, der står NM. Ved du, hvad der står for? Hvad siger du? NM. Nej. Er det ikke en nanometer? Nanometer, ja. Det er nemlig rigtigt. Nano, men nu ved, hvad nano står for. Nej! Men det er derhen af. Det er endnu mindre. Ja, og ikke en milliard, men en milliardedel. Ja, altså, og det er 10 minus 9. Så hvis vi skal skrive det her til nanometer, hvad kunne vi skrive herovre? Kan I overskue det? Så her står 10 minus 7. Hvis vi flytter kommaet den der vej, så bliver der en gang, så står der minus 8. Og hvis du flytter en gang mere den vej, så står der i 9. Og 9. det var nanometer. Så hvis vi flytter kommaet 2 pladser den der vej, så står der 730 gange 10 minus 9. Gange 10 minus 9, det er så det, vi kalder nanometer. 730 nanometer. Så skal I lave skala. 730 nanometer. Det ligger faktisk helt ude. Kan I se det? Nej. Lige akkurat uden for det synlige spektrum. Så hvis man ville sende hemmelige beskeder til nogen, ved sådan for eksempel så kan man gøre det med lysimpuls, og så er der her i en farve, vi ikke kan se. Så kan maskinen opfatte det og sende den ud i en eller anden farve eller en eller anden form, som vi kan forstå. Det gør man faktisk med internettet. Internettet det er en masse små lysimpulser, der går igennem nogle lyskabler. Så den, hvad skal vi sige, den kalder man faktisk noget nyt, som vi ikke snakker om i dag. Man kalder det indenfra rød. Det ligger uden for det røde spektrum. Hvad med den anden? Så får vi vide, at frekvensen er 4,7. Kan vi finde ud af, hvilken farve det er?
spørgsmål. Du behøver slet ikke regne den opgave for at finde ud af farven. Ja, men har vi jo haft, så kan vi også se, hvad det er. Ja, det er snedigt, for der er faktisk også hersk på den her skala. Ja, det er det. Men vi kunne også bare se, hvordan det er. Så ikke pladsen med 2 gange. Nu er den faktisk, der står faktisk minus 9 den her. Nej, sorry. Hvad svarer det her så til i nanometer? Hvad svarer det her til i nanometer? 640 gange 10 minus 9. Hvis 10 minus 9 det er lige med nanometer. 640. Ja! 640 herovre. Det ligger der. Hvilken farve er det cirka? Det kan man ikke helt. Nej, kom nu. Orange. Orange. Pis. Rød-orange. Så det er orange. Okay. Så holder vi lige 5 minutter pause, og så gør vi udstyr lidt sværere. Amalie, må jeg få lidt her? Det er bare ikke, der har med i skolen. Ja. Og jeg har kontrol her, ikke? Ja, jeg har fået en gang. Ja. Nå ja, Christian, vi skal huske at få en fødselsdagssang for Julia og Clara. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er meget vigtigt. Skal vi seriøst synge fødselsdag? Ja, I ja, altid. Altså, bare fordi, at du har lavet projekter, Julia og fødselsdag. Nå ja, men jeg tænker, har de virkelig lyst til, at vi skal synge fødselsdag? Ja, vi skal synge fødselsdag. Jeg ved godt, så det er lidt svagt. Vi sang fødselsdagssang for Karoline, og hun havde ikke lyst til det. Nej, jeg synes lige, vi skal spørge dem. Jeg har også nogle gifter, jeg gerne vil ud. Det kan jeg bare gøre. Det kan du gøre, uden at der bliver sunget. Det kan jeg sagtens. Det vil jeg gerne synge. Altså, hvis I gerne vil synge, så får I lov til at synge. Spørg klar, det skal ikke være for min skyld. Det er okay. Men altså, når Der er ikke nogen, der har lyst til at forsøge. Det skal man bare tvinge. det er sjovt, jo. Det sjove er jo, at man sidder der i akavet og synes, det er lidt Nej, hvad der var akavet, var, at jeg fik sunget den i engelsk, så jeg skulle synge alene. Ja, den er Nej, ikke sjov. det synes jeg heller ikke var i år. Det synes jeg heller ikke var i orden, faktisk. Fordi det er ikke sjovt. Det er det gode med de danske. Der skal man ikke selv synge. Ja, der skal man lytte og sidde og Så være. man bare sidde akavet og ikke behøver at sige noget. Så har det været langt i dag. Nu føler det her film. Godt vi ikke har film. Ja, Hvad til på skemaet? tysk. Ved jeg ikke. Nå ja, tysk. Men er der nogle klasser, altså i anden I, der har de alle sammen tysk? Jo, det kan jo godt være. Det kan godt være, at det er sådan noget tysk. Hvorfor sidder du og kigger på enden? Jeg har lige været med plan. Hvad må de andre klasser har i dag? Så må godt have kører så sindssygt meget. Ej, vil du ikke engang være plan, Karen? Jeg gider ikke sige til Jo, kom med det. Jeg gælder på til noget for elevrådet. Ja. Jamen, jeg er ved at planlægge information til AD League, og hvordan at det skal komme til at lykkes, at eleverne bliver på skolen nu, hvor AD League er rykket til efterskole, og hvordan at vi får eleverne til at blive, når de er røget ud af turneringen, sådan så at Ruben Sundtoft ikke kommer, og så ikke er nogen til at grine af ham. Nå, det er den dag, han kommer. Ja, ja. Super godt Hvorfor er der også efter? efter? Ja, fordi Bo er en kæmpe nar. Eller? Nå, men som undskyldning har han så lovet, at ledelsen giver gratis sodavand til hele skolen. Så... Nej, altså det er overhovedet
Til gengæld så er jeg ikke så vild med min vejledningsmentor der. Nej, det skulle du nok lige overveje lidt. Jeg kan godt mærke, Det var at også derfor, jeg valgte det kan godt blive sådan lidt, hvad skal man sige, sådan. Ja, jeg kan bare sige. Ja, jeg kan ikke helt finde ordet. Nej. Det er lige røget væk. Det er irriterende. Sådan lidt sporadisk, eller hvad man skal sige. Så er et andet ord. Det hedder... Jeg tror, at de senere år var jeg virkelig gået ned med overforrådet. Altså, du havde et større ordforråd få. Ej, det havde jeg nok ikke. Det er nok, fordi jeg har så mange ord, at jeg ikke kan huske dem nogle gange. Så fører de væk. Og så kan jeg huske dem sådan en time efter, og det er super irriterende. Det kunne de nok synes et problem at sige det. Nå, men kan jeg ikke Det er stort ordforråd. Jeg tror, jeg har for småt. Så jeg tror, der bare blev kastet ord ind i mit hoved sidst. Ja, faktisk. Det tog noget, nu er det tog ud igen. Ja, ikke finde det simple ord. Han er jo så Ja, det stikker også vildt op. Det betyder super. Det er sådan, ja, det er helt forsøgt så. Ja, så hver minut, det bliver Hensyn. Der, den har... Hvad er det, man siger sådan der? Men det fandme, det stikker så meget. Jeg ved godt, hvad det er gødet, ikke? Ja, det er venligt. Julie! Det er jo, vi bare tænker på lidt for givet. Hallo, Vicky. Hallo, Vicky. Nej. Jo, jeg vil gerne sige, at det er det samme. Nej. Det er den første sætning, du slår. Lys er. Okay, så skal jeg høre, hvad skal lave sjovt. Jeg er til forskel på det, vi ønsker mig at lave. Per uge? Nej. Og det gik jo. Kan ikke lige... Vi skal til at kigge på nogle forskellige pærer, altså nogle forskellige lyskilder.
Okay. Og normalt så stråler den bare sådan med en eller anden hvid farve, ikke? Nu er jeg Det er ikke noget tavle. Jamen, det er fint nok. Det er ikke så vigtigt. Okay. Men det, jeg gerne vil have, at vi kigger på, er, hvordan ser de her farver ud. Nu sagde jeg, at hvid det faktisk var en kombination af alle mulige farver. Og jeg har lagt nogle såkaldte gitterbriller heroppe, som kan splitte de her farver op, så vi kan se, hvilke farver det består af. Og jeg har 3 forskellige slags pærer sat op. Der er 2 dernede, de er ens med de 2, der står herovre op ved projektoren. Og så er der 2 sorte lamper heroppe i midten. De hvide pærer, det er henholdsvis en almindelig pære, altså en glødepære, og en sparepære. Det er også den der bag. Og de her 2, det er spektrallamper. Spektrallamper er nogle lamper, som lyser med et bestemt grundstofs farve. I hører det rigtigt. Hvert grundstof i det periodiske system, hvis man gør dem til gas og sender en strøm igennem dem, så kan man få dem til at lyse med en helt unik farve. Så hvert element i hele universet har sin egen unikke kombination af farver. Og den farvekombination kan vi se, hvis vi kigger igennem nogle gitterbriller. Så det jeg vil have til at gøre nu, det er at gå i grupper af 2, altså et par, eller 3, nu må jeg sige selv om. Og så skal I kigge på de 3. Så I kigge på der er 4 lamper i alt. Der er 2 spektrallamper af ens. Det er 2 forskellige grundstoffer, så de ser anderledes ud. Så skal I kigge imod lamperne med jeres gitterbriller på, og så skal I tegne det spektrum, I ser. Så hvis for eksempel det var en almindelig hvid glødepære, så spektrummet sådan rødt, gul, grøn, blå, sådan ud. Så så det ud i den her kombination, ligesom det almindelige spektrum, vi har set. Men ser det ud på den samme måde med sparepærer og med sådan nogle hydrogenlamper her. Who knows? Det er nu jeres opgave, at I skal kigge igennem gitterbrillerne, og så skal I tegne sådan et spektrum der. Så gå i gruppe 2 og 2. Tag for hver gruppe, så tager I et sæt.
Ida, der kan man skal tegne. Vi skal gøre det forskelligt. Hvis vi kigger på de her, kan vi have forskellige her. Så det er jo fysikken, altså det er noget flot. Som der er på et eller hvor den laver Clara, må jeg lige få et billede af dig med briller på, please? Det er sjovt. Clara, må jeg lige se?
briller. Hvad kan man gøre? Bare stille sådan her. Hej! Jeg vil gerne lige have, at I bruger 2 minutter på at skrive jeres observationer ned. Og når I med observationer, så er det prøv at sammenligne de 3. Altså, hvad var det, der adskiller, hvad adskiller de der lamper? De har alle samme farver, ja. Så skal I ikke skrive de alle samme farver. Hvad adskiller? Altså, den der performance. Jeg står med jer, guys. Jo, det er helium og nitrogen. Okay, så det her, det er helium. Helium er den der med... Ja. Hej Adam! Men flyder farver det sådan sammen, eller de bare Så skal vi tænke, hvad forventer vi med farve her? Hvad er det, ja, vi kan prøve det. Nu har de begge to nogen sammen lysstykke, ikke? Det er ikke lysstykke. Det er ikke så sådan. Ja, det er det. Hvordan tager I så jo flere er det, så hvad for en har mest opdelt.
Den bløde overgang er fordi, der er mange flere. Og så er det sejlknapperne af det. Det er kun noget, der er Nej, det er først eller ikke. Jeg har bare sådan 70 slags ud. Okay, det kender jeg ikke noget, det står der. Det gør jeg. Hvordan kan jeg? Du har blod i min mad, eller? Ja. Ja, det gør også. Okay. Så vil jeg gerne lige høre jeres observationer. Jeg har fået snakket med en del af jer, men jeg skal lige have det hele. Okay, vi havde 3 forskellige slags, og så var der sådan set 2 af de her spektrallamper op. Men hvis I nu kigger på de 2, der var et sæt dernede, derovre og et sæt dernede. Hvad var forskellen på de 2 lamper? Så hvad observerede I? Tænk som videnskabsmand, hvad observerede I? Hvad var forskellen mellem de 2? Og bare sådan en helt almindelig ord. Nu har I alle sammen gjort det, så I alle sammen burde have en eller anden mening omkring det her. Hvorfor er det for nogen af jer, der har hånden? Altså, vi kan se på den ene her, der var det sådan nogle kugler, der var sådan stablet lidt ind i hinanden, hvor den anden var lidt mere fadet ind i hinanden med farverne. Ja. Okay, fadet på dansk. Sådan, Ja. Sådan en blød overgang. Ja, overgang. Ja. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad den siger. Det er jo okay, så den ene havde sådan en blød overgang mellem farverne, og den anden den var sådan lidt mere sådan... Ja, de glider sådan, ja, den ene var mere sådan
Hvor den ene, den var mere sådan overgang i hinanden. Okay. Så er det sådan det åbne spørgsmål. Det her, den ene er sparepære, den er en almindelig glødepære. Glødepære, den har det samme lys som solen, cirka. Så den har alle farver i solen. Og en sparepære, hvad er pointen med en sparepære? Energi. Så, og vi vil helst ikke have, at vi skruer ned for lysstyrken. Fordi vi vil stadig have det samme mængde lys. Vi kan godt spare energi ved at skrue ned for lysstyrken. Men det vil vi ikke. Vi gør noget andet. Vi sorterer nogle af farven fra. Og så kan I så kigge igennem jeres spektrabriller der, eller jeres gitterbriller. Og så kan I fortælle mig, hvilket af de to spektra mangler sine farver. Ikke nødvendigvis mangler blå, fordi hvis der mangler blå, så vil den have en farve, så vil den ikke være hvid. Men mangler farver på en anden måde. Ja. Det ved jeg ikke. Nej, Kan du sige spørgsmålet igen? Ja. Så vi har sparepærer sorteret nogle farver fra, men ikke for eksempel kun blå, for hvis vi sorterer kun blå fra, så får du sådan en rød-grønne farver. Så bliver det hvid længere, så det kan vi ikke. Hvis vi sorterer en masse forskellige farver fra, hvordan kan vi se det på billedet? Hvilken en, der er sparepære, altså har sorteret farver fra, og den anden, hvilken som ikke har sorteret farver fra. Det er blødt. Det ved jeg ikke. Altså man kan jo se nogle sådan, farverne selvfølgelig, man har taget nogle nuancer, så det er sådan meget hård overgang. Ja. Så der bliver sagt, at den ene er meget blød, og den anden er meget hård. Og det er netop det, som sparepærer gør. I stedet for at man har sådan en blød overgang mellem alle farver, så har man simpelthen sagt, vi tager den her del af blå, og så sorterer vi nogle farver fra, eller sådan de der overgangsfarver fra. Så tager vi den her del af gul, og så sorterer vi nogle farver fra. Den her del af grøn, så sorterer vi nogle farver fra, den her del af rød. Og så bliver der altså en hård overgang mellem de forskellige farver, fordi der mangler noget inde midt imellem. Men det er den måde, man sparer energi på. Det gør også, at når vi kigger på sådan en sparepære, eller sådan nogle lysstofrør eller andre rør, som sparer energi, så er simpelthen, at der mangler nogle farver, og de virker sådan lidt skarpt, altså sådan lidt kunstigt skarpt ubehageligt. Det er ikke det lys, der kommer fra solen. Det kan vores øjne registrere. Men vi sparer rigtig meget energi. Sådan en sparepære bruger måske kun 20% af, hvad en glødepære bruger. Og det er jo ret meget energi. Mod at vi får den samme lysstyrke. Det er jo også det, der i en computer skærm. Så bruger den jo også 3 farver. Nemlig. Så går vi helt ud, så snakker vi LED. Light Emitting Diodes. Du er ikke forstået det? Nej. Det bliver en anden gang. Men det er nemlig rigtigt, det er endnu mere lysbart. Og de mest moderne pærer, det er jo LED-pærer. Og de bruger endnu mindre strøm end sparepærer. Det er så nogle andre årsager, men tricket igen er, at man kombinerer nogle forskellige farver, og så sender dem ud samtidig, og så får man noget, der ligner hvidt lys, men i virkeligheden, så er det faktisk ikke de farver, som kommer ud. Og det er ikke spredt som lys. Hvad så med spektrallamperne her? Hvad så I der? Nu er det 2 forskellige lamper. I lampen, som var en hel lampe. Helium. Ja. Der var det meget smalle linjer af farver, som egentlig lå langt fra hinanden. Ja. Hvor at i nitrogenlampen, der var det stadig de her meget smalle linjer med farver, men de lå meget tættere på hinanden. Hvis du tæller linjer, hvilken en havde så flest linjer? Kan du huske det? Det kan jeg ikke helt huske, men jeg tror, det var nitrogen. Der havde flest linjer? Ja. Har I andre tænkt over det, hvad for en havde flest? Er det ikke den til højre? Der havde flest linjer? Ja. Hvad er den herovre? Er I andre enige? Nej, jeg tænker over det. Det er også sjovt, hvis I ikke kan huske det. Men det er rigtigt. Nitrogen har flest linjer. Og helium har færrest linjer. Hvor ligger helium i forhold til nitrogen i det periodiske system? Hvilket nummer? Hvad for en har det højeste nummer i det periodiske system? Nitrogen har den højeste. Ja. Nitrogen har det højeste nummer.
Den har flere eller flest linjer. Og helium er noget simplere grundstof, den har færre linjer. Vi kan også kigge på hydrogen. Den er endnu simplere. Typisk jo højere op i det periodiske system vi kommer, jo flere linjer får vi. Mere kompliceret lys får vi. Hvad er det, vi faktisk plejer at kigge på, når vi ser sådan et rør her? Hvad tænker I så? Hvad er det første ord, der falder ind, når vi ser sådan en type lys her? Hvad for en type lampe tænker vi så? Altså ikke lysstofrør. Lysstofrør, ja, men farvet lysstofrør, hvad kalder vi det? Neon. Neon. Hvorfor sagde det bare? Oh my god! Oh my god! Okay. Det er også bare. Ja, det er der ikke andre smager. Det her over, det er neon. Den lyser mega kraftigt i rød-orange. Det er derfor, at de allerførste neonrør, altså lysstofrør, man lavede, det var en neonlysstofrør. Den lyser rigtig kraftigt og en rigtig fed rød farve. Det her, det er kviksølv. Kviksølv kan man faktisk også få som gas, og så sætte strøm igennem. Den lyser ikke nær så kraftigt, og så er det sådan bare sådan en kedelig, hvidblå-agtig farve. Og det er også giftigt, ja. Kan vi ikke se den igennem brillerne? Jamen, man kan ikke, der er rigtig, rigtig mange forskellige linjer i neon, så man kan, det bliver så, så skal man have noget lidt mere avanceret udstyr at kigge på. Men pointen er, at alle de her grundstoffer, de har sådan en helt bestemt unik kombination af linjer, som er helt unikt for det grundstof. Så hvis du kigger op i universet, ud for eksempel på solen, med sådan nogle briller på her, og filtrerer alt andet lys fra, så kan du se solens spektrale linjer. Solen udsender sig en masse forskellige farver, så der er ikke så meget at se. Men hvis du nu kigger på atmosfæren på Mars for eksempel, eller en anden planet, eller noget helt ud af vores solsystem, kigger igennem atmosfæren, eller det lys, der bliver reflekteret fra den atmosfære, og kommer ned til os, gennem sådan nogle spekterbriller, så kan vi faktisk udlede, hvilke grundstoffer, som eksisterer i atmosfæren, uden overhovedet at være. Det er ret hardcore. Man kan også gøre det omvendt, og så se, hvilke farver mangler der. Fordi man kan også sende noget sollys igennem en atmosfære, og så de grundstoffer, der er i atmosfæren, de absorberer, altså de fratrækker netop de her linjer. Og så kommer der et spektrum tilbage til os, som der mangler netop de der linjer, som der burde være, hvis der ikke var hydrogen. Så kan man også udlede noget af det, både af det, som der er, og det, som der mangler. Det ene, det hedder det hedder et emissionsspektrum. Det er lys, der kommer ud, der bliver sendt ud, og det andet er et absorptionsspektrum, altså det lys, der mangler. Det kommer vi til at snakke om, når I skal have astronomi. Det skal Lars nok fortælle mere om. Skal vi Kosmologi. Nå, altså jeg troede, det var et fag på sig selv, så tænker jeg sådan. Ja, det er også sådan. Ja, det er valgfag. Så er jeg sikker på, at I alle sammen spørger, nej, jamen, hvordan, altså nu siger jeg, at jeg sender strøm igennem den der lampe, hvordan, altså hvad er det, der gør, at vi lige pludselig får de her farver, altså hvad er det, der egentlig sker inde i den der gas af neonatomer? Altså, hvis jeg sad dernede og siger, det er fandme underligt, at hvis du sender strøm igennem neon, så lyser det rødt. Hvad er det, der sker? Det er det samme. Hvad sker der i en sparepære? Hvorfor lyser den hvidt? Hvorfor? Er der nogen af jer, der ved det? Er det elektroner i bevægelse? Nej, men det er noget med elektroner at gøre. Jo, jeg kan også sige, det er lidt i nej. Altså, ja, ikke helt rigtigt. Okay. Men det er noget med elektroner. Okay. Er det ikke elektricitet, der tvinger elektronen til at dreje rundt, og så sker en masse varme? Så gør det med varme ud. Det er et rigtig godt svar, men det er heller ikke rigtigt. Det er stadig noget med elektroner. Okay, jeg er heller ikke sikker ud.
Du kan ikke forestille dig med de der atomer, ikke også? Det begynder at dele elektroner til den anden. Den der reaktion der. Det er faktisk, Skaber energi. det er faktisk elektricitet, du snakker om der. Nå. At der flyver elektroner over fra den ene til den anden. Der er også elektricitet her. Men igen, ikke det rigtige svar. Er det ikke også noget med nogle fotoner, der bliver Fotoner er det, der kommer ud. skudt ud? Det er lys. Fotoner er lyspartikler. Ja. Det er rigtigt. Så. Men hvordan bliver de født, de her fotoner? Fordi hvis jeg slukker her, så er der ikke nogen. Den eneste grund til, at I kan se det der, det er fordi, der er noget andet lys, der går ind og bliver reflekteret tilbage til jeres øjne. Hvis jeg slukker lyset her, så kan vi ikke se det. Men hvis jeg slukker lyset herinde og tænder den der, så kan I godt se det. Det er fordi, at der bliver født fotoner herinde. Og det kalder man også emission. Det kommer I til at læse om i det, I skal læse til næste gang. Jeg vil bare lige have nævnt en enkelt ting. Inden I går hjem. Har I set den her model før? Rebecca? Har I set den der før? Altså, jeg hedder ikke Rebecca. Nå, sagde Nadja? Nå, undskyld. Nej, jeg ser Rebecca. Men jeg mener Nadja. Nadja eller Rebecca? Så snakker du mig, ikke? Nej. Jo. Hvad? Nadja, Jeg er helt væk. vil du fortælle mig, hvad det er for en model? Okay. Hvad det er for en kunstner? Nej, hvad er det for en model? Nå, Har du set den model før? ja. Beskriv det for mig, hvad er det? Altså, det er der to. Det er atom, ja. Ja. Okay. Der var en fyr, som har lagt navn til den der model der om atomer. Det er, I har muligvis hørt det i folkeskolen. Altså læser I til næste gang. Er det Niels Bohr? Er det Niels Bohr? Det er Niels Bohr, ja. Så, og der er sådan en kerne her. Og så er der der er nogle elektronbaner her. I har garanteret hørt om skaller. 1, 2, 3 eller K, L, M og altså. Ja. Hvad tror I, der sker, hvis sådan en elektron, den har det fint herinde? Den har det fint herinde, den her elektron. En fin. Den har det fint. Den har det fint herude, men siden at der er plads til 2 elektroner i den næste skal, og der kun er 1 lige nu, så er der faktisk plads til, at den kan flyve derind. Fordi jeg skal bruge mindre energi på at være tæt på kernen, end på at være langt væk fra kernen. Så det kan den godt lide. Hvad sker der rent energimæssigt så ved den elektron, hvis den kommer fra den her bane til den? Så kommer der et overskud af energi. Så kommer en overskud af energi, ja. Hvad gør den med det? Det sender vi ud i form af lys. Ja! Oh my god! Ja. Jeg har et spørgsmål. Hvorfor starter elektronen derude i? Det gør den heller ikke. Okay. Så prøv at høre den sidste del, så får I fri. Hvad skal elektronen? Så elektronen starter ind i indersiden. Hvad skal den bruge for at komme derud? Energi. Energi. Jeg giver den strøm. Og så siger den, nej, nu har jeg energi til at være derude. Men så finder du ud af, at jeg egentlig heller ikke. Der er frit inde i indersiden alligevel. Og så falder den tilbage af sig selv. Så den bliver tvunget herud af mig. Ved at den får strøm. Og så springer den tilbage af sig selv, og så skal den frigive den energi. Og her kommer dagens sidste sætning. Forskellen på energien her og her fortæller, hvilken farve fotonen.
Bum. Tak for i dag. Tak for det. Ja, så tak. Nej. Jeg tror, du skulle nok valgt hver dag og gøre det på en halv time. Men sådan over lykke. Nej, jeg tror, at jeg skulle slå Det er klart. Men skal vi til Gørløse? Ja. Men tager man ikke over? Ha' det godt. Hej hej. Det er dejligt. Amalie mangler også sige, hun laver i dag. Gider ikke også lige, at der er giftbrug over det hele? Eller i hvert fald hernede. Er der andre steder? Nej. Jeg er lige på det briller. Jeg er ikke herovre. Okay, det er godt. I må have en god dag. Vi ses i morgen. Farvel. Hvorfor går I den vej? Jeg glæder mig til at se, hvor meget der er optaget her. Jeg er lidt bange for, at den er slukket sådan af sig selv eller noget.